Men du er så også endda begyndt at fabulere lidt i Sport Fyns spalter, i Fyns Amtsavis og Fyns Stiftstidende, om at nu kan OB så men lige så godt gå efter Europapladsen. Det lyder jo helt absurd efter den her lange krise, men hvorfor kan de egentlig drømme om det? Ja, men der var også nogen ude på Dyrskuepladsen, der sagde, hvordan kan I begynde at skrive om Europa? Ja. Det er jo for grund af den nye struktur, hvor man altså enten kigger nedad, eller så kigger man opad. Og der er hele tiden en gulerod, og der er altså, hvis OB kan overhale Horsens i det der nedrykningsspil for eksempel, ja. Og ende som nummer 10 i nedrykningsspil eller 9, så, jamen, så er de fri af nedrykning en gang for alle, og så skal de spille om at blive nummer 7. Okay, ja. Og så, hvad nummer 7, hvad skal vi bruge det til? Ja, der har de indrettet sådan divisionsforeningen, at man som nummer 7 får en kamp mod nummer 3 eller 4 ja. I medaljespillet om den sidste europaplads ja. I én kamp. Okay, kun én kamp. På udebane. På neutral bane måske? Nej, på udebane. Det bliver OB kommer til, hvis det bliver OB, til at spille på udebane. Der skal være en lille fordel til dem, der er endt som nummer 3 eller 4. Ja. Så det bliver ikke på neutral bane i Korsør og sådan noget? Nej, det gør det ikke. Det er jo smart nok. Ja. Det leder os jo tilbage til det her med de europæiske kampe, som er en dyb ting i OB's tradition. Her er en kamp, som du kan se. OB Lokomotive Sofia fra... Ja, det er fra 78 september, 13. september 78. Ja. Og hvad var det, der skete der? Ja, OB førte 2-0 mod, det var deres første Europacup-kamp nogensinde. Ja, i Odense. Ja, i Odense. Ja. Men det blev så 2-2. Ja. Og det var efter den kamp, at Richard Møller Nielsen, træneren, den legendariske træner, udtalte de fantastiske ord. 2-0 er den farligste føring. Ja. Hvad mente han egentlig med det? Jamen, der er mange, der gør sig mundre over den bemærkning, selv den dag i dag. Og jeg har set nogle reklamer for Oddset, det forstår man ikke, at det er den farligste føring. Men det, der ligger i det, det er jo, når et hold kommer foran 1-0, ja. Eller bagud 1-0, så vil man stadigvæk, så vil det andet hold stadigvæk arbejde for at få udlignet. Ja. Eller det hold, der fører 1-0, vil stadigvæk slås for at bevare føringen. Ja. I det øjeblik, man kommer foran 2-0, så er der en tendens til, at man slapper lidt af. Og så er det modstanderen slår til. Ja. Og får fat. Og så får de måske fat i kampen resten af tiden. Nu kan man jo sige, efter Barcelonas sejr, at 4-0... Det er, kan også være den farligste føring. Det er en rigtig, rigtig giftig føring, ja.